Sidder I godt foran fjernsynet? Er I klar til en rigtig julehistorie? Okay. Du vil da også godt have ham tilbage, ikke? Josefine har slået lejr i ørkenen uden for romerbyen Caesarea. Hun og Simon og Judas vil have Jesus ud af gladiatorskolen. Men Judas vil ikke være med længere. Jeg går hjem nu. Jeg går med. Simon, du lovede jo. Han forlader lejren, og Simon går med. Efter en hård træning med Pardos, får Jesus et mærkeligt syn. Han kommer ind i Thorsens fyrkælder og ser, hvordan verden er forvandlet. Hvem er du? Og så møder han sig selv som voksen. Jeg er ingenting. På den, jeg skulle være, bliver jeg aldrig. Jesus indser, at han skal være menneskenes frelser. Men se, hvad der sker. Jeg bliver desværre nødt til at gå. Nu er det 2 minutter siden og køre lidt af. Han forlader Pardos og gladiatorskolen. Jeg tror nok, jeg forstår. Men Thorsen tager Jesus til fange. Hvor stærk er du? Jesus er Nazaret. Og truer med at kaste ham ud over en klippe. Stop! Josefine åbner pakken for Jytte. Den indeholder... Truer du mig med en fjer? En englefjer. Farvel, Thorsen, din melorm. Her kommer vi. Jeg tror, min mor og far bliver rigtig glad for at se mig. Jeg tror, min mor og far giver mig sådan en endefuld. Du kan da bare sige til mig, at du er ved at frelse verden. Så får jeg en endnu større endefuld. Kom. Sig lige farvel til Josefine. Du skal måske have en for dig selv. Gør noget, som jeg siger. Okay. Vi siger tak for turen, Josefine. Lige mod Simon, og tak for hjælpen. Farvel, Josefine. Farvel, Judas. Opfør den ordentligt i fremtiden. Hvad mener du? Ej, undskyld. Det skal jeg selvfølgelig ikke blande mig i. Jeg har ellers tænkt mig at så alt det ned, som vi har oplevet, og tage rundt og sælge det på markederne. Det lyder som en rigtig dårlig idé. Men jeg skal nok nævne dig. Pigen fra Nord. Det, som skal huskes, vil blive husket. Og det, som skal glemmes, vil blive glemt. Velkommen, Jesus. Og undskyld. Undskyld for hvad? Jeg gik rundt og ledte efter dig. Men nu ved jeg, at jeg ledte for tidligt. Du skal have lov til at vokse op. I fred. Men Jesus, en dag... Hvad mener han med det? At du skal glemme alt, hvad vi har oplevet, Judas. Jamen, vi kan blive stenrige på de historier. Glem det, Judas. Kom så. Nå, okay. Kom.
Josef. Nå, er du der? Ja. Det er godt. Jesus. Jesus. Velkommen, min dreng. Godt at se dig. Nej, hvor er du blevet beskidt. Også rent rundt i ørken, ikke? Kom, er du sulten? Skal du have noget at spise? Din mor har været så bekymret. Ja, jeg var bekymret. Jeg troede, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Hvad siger du så godt? Skat. Så vil jeg også til at sige farvel. Jamen, vil du ikke spise mad? Jamen, jeg skal nok til hjemmet. Rejser du for alvor? Ja, min familie har besluttet, at jeg vil tage videre nu. Så Så du skal i hvert fald have noget at styrke dig på, før du tager afsted. okay. Kom. Sæt dig ned her. Det smager jo helt Laver. Må jeg godt tage en portion til? Så vidt jeg ved, at det ikke dig, der har været ude i ørkenen og slås mod slanger. Nå, derfor kan man godt være sulten. Jesus far tænker kun på mad. Sagde du Jesus far? Det lader jeg ikke mærke til. Det sagde du faktisk. Nå, men I behøver ikke kalde mig andet end Josef. Jeg ved godt, jeg ikke er din far, Jesus. Jeg vil godt kalde dig far. Er det sandt? Så er jeg jo bare 2 fædre. Til gengæld så har jeg tænkt over noget. Din mor har ret. Du er noget særligt. Du skal studere. Du behøver ikke at rende og flikke træ sammen for mig. Men jeg vil godt være tømmer. Er det sandt? Nej, men du er jo den udvalgte. Det var alligevel længe før, der blev kaldt på mig. Det sagde ham tiggeren selv. Er det ikke rigtigt, Josefine? Jesus skal have lov at vokse op først. Ja, jeg må indrømme, det passer mig fint. Vi har jo nogle store opgaver for tiden. Vi skal bare ikke lave kors. Nå, men det giver jo ellers godt. Vi skal ikke lave kors til romerne. Nej, det vil jeg også sige, Josef. Jamen, de bliver stiktosset. Jamen, jeg skal nok hjælpe dig med at finde på en god undskyldning. Det behøver du ikke, knægt. Det skal far nok tage sig af. Josefine? Jeg er ked af, at jeg har været så skrab ved dig. Jeg håber, du kan tilgive mig. Selvfølgelig. Ja, du er altid velkommen en anden gang. Og hvis du eller din familie har brug for noget godt træhåndværk, så er jeg der. Jeg er min søn her. Tak. Her. Ej, tusind tak. Du må bare ikke åbne før din fødselsdag. Hvor er så pænt af jer. Er der så lidt? Nå, men jeg må nok også hellere til afsted. Pas godt på dig selv, min pige. Ja. God rejse. Må jeg godt lige sige farvel til Josefine? Ja, jamen det vil vi også gerne være med til. Nej, Maria, kom lige. Nej, du skal da også være med til at vinke. Kom så. Jeg kunne ellers godt tænke mig at tage med. Du må nok hellere lade være. Bare for at se, om din familie er okay. Det håber jeg, de er. Er du bange? Jesus, når du er færdig med at sige farvel, kommer du så og hjælper? Ja. Far.
Jeg vil også savne dig. Vi kan vel stadig tænke på hinanden, ikke? En gang imellem. Helt sikkert. Så må du hilse Oscar og Lukas og din farmor. Det skal jeg nok. Stod på Gud. Hvorfor siger du det? Jeg kunne bare ikke lade være. Er der noget galt? Bare stå på Gud. Du må nok også hellere få den her. God jul. Jo, tak. Og i lige måde. God jul. Hej Josefine. Hej, jeg skal være bare glad for at se dig. Tillykke. Du gjorde det. Men det var aldrig lykkes uden dig. Jamen, jeg synes også, du var lidt længe om det. Ej, det var også helt vildt nemt at lave om på verden. Er du klar over, at jeg sad i den rummaskine i flere dage? Hvordan blev verden normal igen? Jeg vågnede her i morges, og så alt som det plejede. Fedt. Ja, bortset fra, at der var meget skidt inde hos stegerne. Så jeg skulle ud og have noget nyt halm. Hvad sagde folk til, at verden var forandret? Der er ikke nogen, der kan huske noget. Bortset fra os to. Hvor mærkeligt. Vi er heller ikke med i Bibelen mere. Jeg kan ikke finde et ord om dig, mig eller Lukas. Jeg kommer til at savne pigen fra nord. Du rejser ikke derned igen, vel? Hej. Skal vi ikke ødelægge krybespillet? Nej, ikke lige nu. Men jeg lover at gøre det snart. Hvorfor ikke lige nu? Jeg vil gerne lige se på det en sidste gang. Og så kommer det i brændeovnen. Men så må du også virkelig love det. Oscar, vent lige. Jeg vil godt lige spørge dig om... Hvad? Ej, ikke noget. Oscar, er det okay, at jeg kommer og henter krybespillet lidt senere? Ja. Og Oscar? Er det også okay, at jeg lige skifter tøj herinde jeg til hjem? Vi ses. Vi ses.
Lukas. Hej, far. Hej, skat. Hej, mor. Hej. Dejligt. Ej, jeg er bare glad for at se jer alle sammen igen. Vi er da også glade for at se dig. Du kommer lige til spisetid. Risengrød. Ja, det var altså det eneste, jeg lige kunne overskue. Der var simpelthen ikke andet mad i huset. De sidste dage, de er bare fløjet afsted. Ja, ikke? Jeg håber, du kan leve med det. Jeg synes, det er skønt. Græn i håret. Græn i håret. Hey, du er ved at lære det. Undskyld, skulle vi ikke i naseretssaft? Hvad er næseretssaft? Vi drikker da altid nissens næsøl, når vi skal have risengrød. Og hvorfor er du så sort i hovedet? Jeg er øvet krybespil. Jeg kender altså ikke noget krybespil, der er blevet øvet så meget som jeres. Nå, men det var fordi, vi skulle prøve at skrive pigen fra Nord ind i stykket. Okay, hvem er hun? Hende fra Bibelen. Der er da ikke nogen pige fra Nord i Bibelen. Har du hørt om hende? Pigen fra Nord? Nej. Pigen fra Nord er min storesøster. Så. Det var hende, der lærte Jesus at gå på vandet. Jeg har virkelig en livlig fantasi i dag, synes jeg. Hey, stop det der! Han er væk. Jeg var en tur ned hos Jesus. Ja, det var du. Det er rigtigt. Han sov så med sin egen næsehue og spiste risengrød. Prøv at du siger ikke noget til far og mor om det her. Er det en aftale? Er det forstået? Okay. Kære Gud, tak fordi at det er normalt jul igen. Og undskyld fordi jeg ikke har ødelagt krybespillet. Jeg håber, at jeg også kan tilgive mig. For han er faktisk ret sød. Hvem er sødest? Jesus eller Oscar? Lukas, ti stille. Josefine er forelsket. Josefine Lukas! er forelsket. Jeg håber stadigvæk, at Oscar synes, jeg er sød. Amen. Det er så mørkt, jeg fryser. Fortæl mig, hvorfor nat bliver kaldt for dag. Men jeg står op, vil ryste kroppen fri for ubehag. Jeg er alt for svag. Men december, du den, der aldrig svigter mig. Sæsonernes happy end, hvor jeg elsker dig. December, du sender kærligheden til sidst. Sneaklist. Jeg cykler surt i sølet og prøver på at holde livet ud. Jeg falder om og ligger der, en uoprettet klud.
Og skal jeg altså virkelig glad for, at vi to fik gjort verden normal igen. Uden dig, så... Uden mig, hvad så? Bliver Josefine og Oscar endelig kærester? Hvorfor er Jespers bagebibel pludselig røget i skraldespanden? Jytte? Jytte, jeg er godt træt af det navn. Hvad laver Thorsen i kirken? Hvad laver han med krybespil der? Og hvad laver Jesper med det magiske krybespil? Det skal du slet ikke vide. Put græn i håret og ben bøn. Og glæd dig til i morgen, hvor vi viser det næste afsnit af Jesus med Josefine. Den er væk. Sådan det bare.